Jeg var egentlig bare rejst hjem til Kyrat for at sprede min mors aske. Måske tjekke nattelivet ud, møde nogle damer, jeg ved. Det her er Darpan. Han dør senere. Der gik ikke lang tid før alt gik galt. 4 idioter ved et checkpoint åbnede ild, og ja, så mødte jeg ham her. Han er fucking sindssyg. Han inviterede os på mad, men han virkede mere interesseret i at spise min mor. Fucking weirdo. Da han stak en gaffel i Darpan, der vidste jeg, at vi ikke var kommet for at danse. Hvad fuck er det her for et sted? Og hvor er damerne? The Plurs Compound, 6500 fod, 1981 meter. Fuck, han er crazy ham her, mand. Jeg ved seriøst ikke, hvad der er galt med ham. The Yuck Farm Mission will become available later on. Jeg har på fornemmelsen, at uanset hvad, så skal jeg væk herfra. What the fuck? The fuck lige mine ord, mand. Kan man komme ind i? Holding a search. Ammo for handguns. Og penge. Jeg ved ikke om det er en god idé at stjæle for ham her. Men what the fuck, nu gør vi det bare. Han virker ikke helt rask. Kan vi komme ud herfra? Der er vagter alle steder. Vi skal bare komme ned til helikopteren måske. Vi kan tage trappen ned her. Jeg ved ikke om ham kineserne synes det er en god idé. Jeg går for middagen her. Jeg har lidt på fornemmelsen at det her ikke er et sted jeg har lyst til at være særlig lang tid. Jeg bruger det her sådan noget. Bell Tower broadcast has been brought to our attention. There was a recent attempt to sabotage the broadcast from Bell Tower outside Banapur. We put in guards at all the Bell Towers until further notice. It's imperative that the message of our great leader is shared with all of Kurat. Alright. Så lur mig, om ikke de her Bell Towers bliver vigtige på et eller andet tidspunkt. Der er mere vi kan stjæle her. Flere penge. Har man nemlig sådan ham? Han har rigeligt af dem, så nu tager vi nogen. Ammo, mere lort. Så kommer vi ikke herfra. Oh god. Now, you know this can get a lot worse. Oh fuck. Ah, det er min buddy. Let's rewind for a bit because I want to make sure that you know. Er der noget våben eller et eller andet, jeg kan... exactly et eller andet. Now, do you know why you are here? God, det kan ikke være meningen, jeg skulle stå og se på. You're the man, a terrorist, a bad guy. My name is Saban. I really want to hurt you. I'm with the Golden Path. Golden Path. We're friends. I knew your father. We're here to rescue you, son of Mohan. What about Darpan? You are our priority. We need to get you out of here safely, no matter the cost. Darpan would understand. Now stay close. Shit, they know we're here. The door! Quickly! Fuck, hvem er Darpan? Ajay, when these doors open, I need you to keep your head down and make a run for the truck. Move as fast as you can. Understand? Yeah, I got it. One. I don't two, got it, man. Three. Jeg vil ikke. Stay calm. Fuck. Okay. Here we go. Keep your head down. Oh God. God.
fucking weapon, man. Der er en fucking elefant. Så du elefanten, mand? Okay, det gjorde han måske ikke. There's a gun underneath the dashboard. Use it. Okay. The fuck? Okay. Are we safe? Probably not. On your right. Shoot. Hey, yeah, det gør jeg også, mand. Fucking hell. Watch out! Reload, man. Right! The fuck is this shit, man? Hold on! Jeg er i live. Eller det er himlen. Ikke den himmel, jeg havde forestillet mig i hvert fald. Lurer mig, om ikke han er død. Hello. Thank you. This is Sabal. Where are you? I don't know. Fuck. The driver's dead. Okay, listen to me. Look around. You should be able to see a tower nearby. I need you to make your way there. I'm on my way to secure it now. Head to the tower. Okay. You can do this, Ajay. Lurer mig, om ikke det er de bell towers, jeg læste om, hvor der skulle være vagter. Oh god. Still fundamental. Detection meter. Field top enemy spot you. Press C to throw rock. Distract enemies. C to crouch. Okay. Jeg tror ikke en skid på dem. Min kæft. Kom her, jeg skal under den her fucking sten, mand. Okay, jeg er nødt til at holde C ned. Eller ikke holde ned, men jeg er nødt til at crouch hele tiden, ellers så spotter de mig. Oh god, oh god. Hvem er det, der kigger på mig? Jeg kigger den her vej, tror jeg, ham der. Jeg skal over på den anden side af den her fucking flod. Forsigtigt. For fucking sigtigt, man. Press T to throw rock and distract enemies. Lurer mig, om ikke det kommer til en skidt for vores ven her nu. Oh god, hvem dem der? Okay. You can swim underwater to hide from enemies and become undetected. Åh, det var tæt på, at jeg spottede der, tror jeg. Lang tid jeg kan holde mig under vandet her. Jeg har aldrig været glad for vand, og jeg hader fisk. Så kom op her. Fandme ikke kalde mig for en killer, dudes. Tydeligvis ja. Jeg tror, vi skal være glade for, at selvom vi er i Kirat her, hvor de snakker kinesisk, tror jeg, med indisk accent, så snakker alle vagterne heldigvis engelsk, som gør, at vi kan forstå, hvad de siger. The fuck?
han er også jæger. Oh, the fuck. Bait. To get bait, hold E to scan any animal, opening the wheel by holding 1, 2, 3, 4, Q and select the bait with mouse. Alright, throw the bait to lure predators to the area. Ah, oh, det skal vi prøve. Just need someone to lure. Og der er mere bait herovre. Jeg ved ikke, hvad der har slået alle de her dyr ihjel. Jeg har på fornemmelsen, at hvis jeg møder det, så vil det ikke være friendly. Oh god. Det lyder som om du kom hernede fra. Det gjorde det også. What? Okay, nu er de i hvert fald optaget af bjørnen. Jeg må lade til at komme væk herfra, inden den der bjørn vender sig mod mig. Den ved nok ikke, det er mig, der er friendly. Vi nærmer os tårnet. Kun 460 meter. Jeg har på dem, så det ikke bliver sådan lige til at komme igennem den her by. No boys. Hvad fanden er det her for et sted, mand? Fordi de er alle sammen ude efter mig. Her kommer jeg til at få brug for. Har jeg på fornemmelsen. Det ligner sådan nogle kasser, der er kastet ud af fly. Noget nødhjælp, bare med våben. Proceed to equip a holster your camera. Aim with blah blah blah. The camera will track them and track their positions even through walls. The fuck? Det må da siges at være rimelig smart. Planen er her. Skal jeg dræbe? Skal jeg bare go in guns blazing? Kill everybody. Jeg kan ikke lide det her, dudes. Jeg har ikke mere bait. Kom lige bag mig det der. Det gjorde du måske ikke. Fire it will! Oh god! Okay. Har på nogen nemlig, jeg ikke har evig ammo her, så må jeg hellere conserve bare en lille smule af det. Hvis jeg skal overleve det her. Det tror jeg ikke, jeg har. Jeg må få assault rifle. Se, kan jeg komme væk herfra nu? Smider granater af mod ham der. Han er ligeglad. Alright. God, skal jeg virkelig hoppe her? Jeg tror ikke der er anden for. Sådan. Så vi nærmer os tårnet nu. Jeg håber der er nogle friendlies oppe ved det tårn, fordi jeg får det ikke brug for hjælp snart. You don't mind me calling, do you? Fantastic. You really are an excellent listener. Look, no hard feelings about the crab rangoon. I know it's not to everyone's taste. But you'll be pleased to know I had the chef executed for his incompetence. Or was it his family we killed?
Regardless, next time I can promise you a better spread. It's the last time I'm kidnapping a fucking TV celebrity chef. Han er sindssyg. Han er fucking sindssyg. Men han vil være med mig. Jeg kan ikke den her vej. Det tror man ikke. Prøv at se den udsigt. Udsigt, det var fordi det her ikke var nogen vandreferie. Kæft, det ser ellers godt ud. Jeg ved, at man ikke kommer for at danse. Bell Tower. Jeg kan ikke lide den her vej. Den er da ikke lavet for mennesker, den her vej. Jeg troede, han sagde, han ville secure the Bell Tower. Ja, okay. Han er måske friendly, ham der. Eller hende. Use the rope. Altså ikke nogen superhelt. Jeg er fucking bare kommet for at sprede min mors aske. Lad os se. It's an honor to meet you, son of Mohan. I'm amazed you made it all the way here on your own. Lunch, you could see Lima. Skylder mig med en forklaring, gør jeg. Jeg skub dig ud over. Det kan jeg ikke. Okay. Sygt mig, om vi har tårnet. You made it. Good job, son of Mohan. Why are you guys helping me? Son of Mohan? You're the son of Mohan Gali. You may not know it, but that name carries a lot of weight in Kirat, especially for the Golden Bar. Are those army guys still looking for me? Bagan men will stop at nothing to get you back. Damn. Some of Bagan's men managed to track us. They'll be here any second. We're in for a fight. A fight? Hvad fanden tror jeg, er, mand? Nej, den ferie, jeg havde regnet med. Skal han ikke gå ind foran her? Kan han ikke se, at jeg skyder? Nu bliver de bare ved med at komme. Avalanche! Oh god! Oh god! Hvad gør vi nu? Take cover! Hvor? Tough man to kill, brother. That's a good thing, right? Klarede vi den? Prologue complete. Hey dudes, det er Comkeen her, og det her, det var første afsnit i min Let's Play Far Cry 4 serie. Jeg er ekstremt interesseret i at vide, hvad I synes om det her afsnit. Om det er noget, I vil se mere af, så husk, smid en kommentar, smid et like. Og hvis I er rigtig seje, så deler I også lige video med nogle af jeres venner. Her til sidst vil jeg lige komme med en opfordring til at like min Facebook-side til de af jer, der ikke allerede har liket den. Jeg har en masse fede planer for kanalens fremtid, og jeg får brug for jeres hjælp inde på Facebook til at finde ud af, hvordan jeg gør det bedst. Oh ja, og så kommer der også lige noget DC Mod giveaway her inden for den nærmeste fremtid. Så skynd dig at like min Facebook-side, hvis ikke allerede du har gjort det. Ellers er der ikke så meget andet at sige, dudes. Tak fordi I så med. Håber vi ses i næste afsnit.